Inden for emnet statistik fylder data i praksis en meget stor del. Data i praksis handler grundlæggende om, hvordan man håndterer store datamængder, således at man kan få fremhævet de resultater, man ønsker. Det kunne for eksempel være en stor datamængde hentet fra Danmarks Statistik omkring konkurser under finanskrisen, og dem kan man så sammenligne med konkurser før finanskrisen i 2008 for eksempel. Her kan man så bruge data i praksis til at finde ud af specifikke tal. Det kunne for eksempel være, i hvilke regioner af landet, der har været flest konkurser, eller i hvilke erhverv, der har været flest konkurser. Og derved kan man altså i langt højere grad analysere meget komplekse data og gøre dem i orden, så at sige. Og herefter kan man så drage konklusioner på baggrund af den analyse, man så indlaver. Derved kan man i teorien også spå om fremtiden ved at tage ældre data, analysere disse og drage konklusioner om fremtiden. Et eksempel herpå, det kan være vores klima, hvor vi i dag i meget høj grad bruger ældre data fra fortiden til at gøre os klogere på fremtidens vejr og klima, samt analysere og konkludere på, hvilke konsekvenser et meget mere ekstremt klima kan få i vores samfund. En af de letteste og mest effektive måder, man kan få sådan et overblik over ens analyse, det er i Excel. I Excel der kan man bearbejde meget store data og komplekse data, koge dem ind og så derved få en meget mere overskuelig mængde. Man kan også lave intervaller, og man kan gruppere dem. Derved får man altså et langt større overblik over den her meget uoverskuelige mængde, og man kan derved meget lettere analysere og konkludere på data. Det gør selvfølgelig også, at ens analyse og konklusioner bliver meget mere troværdige, i det man kan fremhæve specifikke eksempler. Endnu en fordel ved at benytte sig af Excel er, at man for eksempel ud fra en pivottabel kan omdanne data til grafer og diagrammer. Som vi kender det fra andre emneopgaver, særligt om dem omhandlende funktioner, så kan man se, at der er en meget stor fordel ved at have et diagram, fordi man netop har det her illustrerede resultat, som kan være meget nyttigt, hvis man for eksempel skal se på, hvordan fremtidens vejr bliver. Det, der sådan rent praktisk gør det til et komplekst problem, det er, at man skal bearbejde en masse data samlet over en lang årrække. Ofte 100 år, hvis vi taler om det her med fremtidens klima. Derudover er det dataindsamlinger med mange forskelligartede data, for eksempel mængden af CO2 i atmosfæren, årringe i træer eller mængden af pesticider i jorden. Alle disse data giver et meget større overblik over datidens vejr og forurening, og det giver sig selvfølgelig også et meget bedre grundlag for at spå om fremtidens klima ved at sammenligne de her data, som vi finder de forskellige steder og komponenter i verden. Det, som der ofte bliver et problem ved at have diagrammer med, det er, at de ofte kan mistolkes eller manipuleres rent datamæssigt. Det er noget, vi for eksempel ser meget i medierne nu til dags, hvor man kan se, at afsenderen manipulerer med data såvel som med diagrammet, så det passer ind i den her agenda eller den pointe, som en afsender har. Mange af disse grafmanipulationer bliver danskerne jo dagligt konfronteret med, og det gør også, at vi i meget lavere grad kan se igennem de her mange statistiske data, og de bliver ofte som et belæg for et udsagn, som gør, at vi meget hurtigere manipuleres i medieverdenen. Hvis vi lige for en kort bemærkning vender tilbage til den her føromtalte pivottabel, som kan laves i Excel, og som man deraf kan tegne diagrammer fra, så er det en meget stor fordel at kende noget til disse, fordi at man i langt højere grad kan grave dybere ned i analysen af ens statistik og ens data ved for eksempel at tage specifikke fordelinger på svar i for eksempel et spørgeskema. Og derved vil man altså kunne drage meget større konklusioner, blandt andet på, hvordan at kønnene fordeler sig i forhold til et emne, eller hvordan at alder fordeler sig i forhold til et emne. Hvis vi skulle prøve at opstille et eksempel, som hører lidt med til det tidligere brugte eksempel omkring fremtidens klima, men som kunne bruges i kontekst i forhold til en pivottabel, så kunne man for eksempel forestille sig, at man havde et datasæt, hvor man havde spurgt 1000 mænd og 1000 kvinder, hvorvidt at man skulle prøve at sætte en stopper for de her klimaændringer, som forskerne mener kommer. Så kunne det være, at vi kunne bruge den her pivottabel til at sortere disse data, sådan så vi kan finde ud af,
hvordan kønsfordelingen er på de her svar, som der nu bliver givet, ja eller nej svar. Og derved vil vi kunne konkludere, hvordan man kønsmæssigt fordeler sig i forhold til de her klimaændringer. Derudover kunne det være utrolig smart, hvis vi også havde flere fakta på de her mennesker, som man spørger, blandt andet hvor høj deres indkomst er, hvor de bor, hvilket erhverv de er i osv., sådan så man yderligere vil kunne konkludere på de her data, som man får ud for en spørgeskemaundersøgelse eller data indsamlet på anden vis. Så derved er pivottabellen en meget stor del af data i praksis, fordi man netop kan sortere de her data på en meget mere fleksibel og enkel måde, og derved tage specifikke komponenter inden for et givet spørgeskema eller datasæt, og derved kan se, hvordan fordelingen er på de forskellige køn eller indkomst osv. Når man fra eksemplet fra før omkring fremtidens klima har mange data fra en meget lang årrække, kan man med fordel benytte sig af indekstal, som giver et langt mere overskueligt resultat, som man med større sikkerhed kan analysere på. Hvis vi kort sagt lige skal beskrive, hvad indekstal egentlig er, så er det et tal, som beskrives i procent, og som regnes ud ved at tage et basistal. Lad os prøve at sige 300. Basistallet har derved altid et indekstal, som er 100%, men det skrives så bare som 100. Ofte så vælger man det første tabeltal som basistal, men det behøver det ikke være. Det er dog mest praksis, fordi det er det udgangspunkt, man har. Men man kan altså så at sige vælge hvilket som helst tabeltal som basistal, og det er så det tal, som har indekstallet 100. Det, der er fordelen ved indekstal, det er, at man derved i langt bedre grad kan udregne fald og stigning af for eksempel mængden af CO2 i atmosfæren eller aktiekurser, for at få et andet eksempel på banen også. Det gør også, at man i meget højere grad kan sammenligne forskellige årstal eller data, som gør, at man kan se, hvordan for eksempel et samfund udvikler sig, hvordan klimaet udvikler sig, og så selvfølgelig også så meget andet. Der er mange forskellige indekstal, som man godt sådan rent fagligt kender til. Det kan for eksempel være forbrugerprisindekset, som jo er så at sige meget berømt, som angiver priser på varer. Og det er noget, som vi alle sammen sådan dagligt omgås og diskuterer. Så derved kommer det her indekstal altså til at være meget bærende inden for vores samfund, der gør, at man kan sammenligne priser. Selvfølgelig fra før i tiden inden for samme landegrænser, men også over landegrænser, og se hvordan at prisen på smør udvikler sig for eksempel i Frankrig, kontra hvordan den udvikler sig i Danmark. Så data i praksis er altså en praktisk måde at tage de her data på, og så få dem analyseret, sådan så man kan drage konklusioner. Data i praksis og statistik ligger sig jo meget lige til højre benet for samfundsfaglige ting, i det at man lige netop kan bruge de her komponenter til at udregne forskellige ting og sammenligne forskellige ting med hinanden, og derved spå om fremtiden. Så på den måde så kan man altså sige, at statistik er en utrolig vigtig del af matematikken at kende til, fordi at man netop har den her store betydning for samfundet, historien, og selvfølgelig også for fremtiden, som kommer os alle ved på et eller andet plan nu. Derudover kan man så sige, at data i praksis gør, at statistik bliver en del enklere, fordi man netop kan analysere meget lettere ved at bruge data i praksis og pivottabeller, tegne diagrammer og så selvfølgelig indekstal, sådan så man i langt højere grad kan konkludere ud fra de data, man nu bliver givet.